Den er fed, ikke? Ved du, hvad der vil være endnu federe? Hvis alle os, der har været med til at lave den, faktisk fik penge for vores arbejde. Når du ser indhold på en ulovlig tv-tjeneste, så får dem, der har lavet indholdet, ikke den betaling, de fortjener for deres arbejde. Det gør de ikke, fordi en ulovlig tv-tjeneste ikke har betalt for at vise indholdet. Det svarer altså til, at nogen stjæler noget, som du har lavet, sælger det videre og beholder alle pengene, uden at betale dig for dit arbejde. En konsekvens ved det her, det er, at kvaliteten på indholdet desværre bliver meget dårligere i fremtiden. Altså, jeg har betalt for det der. Har du betalt for det? Ej. Undskyld. Har vi et sølvfad? Fordi vi har en ung mand her, der er klar til at servere sine betalingsoplysninger på et sølvfad til kriminelle. Kom med det. Tak. Tak. Det her. Det er præcis det, der sker, når du benytter dine betalingsoplysninger til en ulovlig tv-tjeneste. Du giver dine oplysninger til nogen, du ikke kan stole på. Og når de har dine oplysninger, jamen så kan de misbruge dem og få adgang til dine penge. De får også mulighed for at inficere din computer eller din telefon med noget virus, og så dermed få adgang til dine data, dine billeder og dine adgangskoder. Ja, og ved du hvad? Sport er faktisk også en rigtig stor synder. Spil ham. Skyd. Kom nu. Løb. Kom så, bare spil. Indover. Skyd. Kom nu, skyd. Ja! Ja, vi kan jo alle sammen blive fristet. For det er nemt at blive fristet, men det er altså ulovligt, det du gør. Også selvom det ikke var din hensigt. Det er svært at gennemskue, om tv-tjenesten er ulovlig. De ser så professionelle ud. Du kan betale med dit kreditkort, og der er logoer for rigtige tv-kanaler og streamingtjenester, men det gør dem altså ikke lovlige. Nogle ulovlige tjenester, de sender dig endda en fysisk tv-boks, eller har sådan en lille smart app, som du kan streame på. Hjælp mig, Alex. Hjælp mig. Jeg vil ikke gøre noget ulovligt. Hvordan kan jeg undgå det? Det er simpelthen så godt, du spørger. Tusind tak for det. Nu skal du høre. Hvis du bare lytter til mig, så skal alt nok gå. Her er en liste over de sider, du aldrig må besøge. IPTV, IPTV, TV. Det kan vi ikke. Hvad? Nej, selvfølgelig ikke. Sorry. Hvad gør vi så? Her er huskereglerne, der hjælper dig med at undgå ulovlige tv-tjenester. B. Betalingen kan udover med betalingskort også ske i kryptovaluta eller med PayPal. I. Indholdslisten er usandsynlig lang. Der er ofte hundredvis af kanaler, programmer og sportsbegivenheder. I. IPTV indgår i navnet på tjenesten. Og P. Prisen er mistænkelig lav. Så altså, beep.